Hvad er et absolut flertal? Se med her. Et absolut flertal, det er et resultat af en afstemning for eksempel, hvor over halvdelen af de afgivne stemmer har sagt ja til en beslutning. Så er der mere end 50% af stemmerne, der har sagt ja. Det er et absolut flertal. Et relativt flertal, det er, hvor hovedvægten af stemmerne har sagt ja. Det vil sige, at hvis der skal stemmes om 3 ting, så kan der være givet 40% stemmer på én ting, og 45% stemmer på en anden ting, og så de sidste 15% kan være givet til en tredje ting. Så vil den med 45% af stemmerne vinde. Det er et relativt flertal. Et absolut flertal skal en af beslutningerne altså have modtaget over 50% af stemmerne. Du kan læse meget mere her hos Dokument24.dk, og du er også altid velkommen til at ringe eller skrive til os, så vil vi hjælpe dig.